Opgaven er børnedisciplin og at ære dine forældre. Godt bliver et barn i den vej, det skal gå, og når det bliver gammelt, vil det ikke vige derfra. Ordsprogene 22-6. Ældre, se, børn er Herrens arv, og morlivets frugt er hans løn. Salme 127-3. Der skåner sin stav, hader sin søn, men den, der elsker ham, tugter ham i tide. Ordsprogene 13-24. I Herrens frygt er stærk tillid, og hans børn skal have et tilflugtssted. Ordsprogene 14-26. Ret din søn, mens der er håb, og lad ikke din sjæl spare for hans grund. Ordsprogene 19-18. Dårskab er bundet i et barns hjerte, men irettesættelsens stang skal drive den langt fra ham. Ordsprogene 15-10. Tilbageholdt ikke i rettesættelse fra barnet. Sig, hvis du slår det med stangen. Skal det ikke dø? Du skal slå ham med stangen og udfri hans sjæl fra helvede. Ordsprogene 23-13-14. Stoppen og irettesættelsen giver visdom, men et barn, der er overladt til sig selv, bringer sin mor til skamme. Ordsprogene 29-15. Ret din søn, så skal han give dig hvile. Ja, han skal glæde din sjæl. Ordsprogene 29-17. Og alle dine børn skal læres af Herren. Og stor skal dine børns fred være. Esajas 54-13. Elsker sin søn, får ham ofte til at føle på stangen, for at han til sidst kan glæde sig over ham. Hun, som tugter sin søn, skal glæde sig over ham. Og han skal glæde sig over ham blandt hans bekendte. Hun, som lærer sin søn, bedrøver fjenden, og over for sine venner skal han glæde sig over ham. Skønt hans far dør, er han dog. Som om han ikke var død, sig han har efterladt en, der ligner ham selv. Mens han levede, så han og glædede sig over ham, og da han døde, blev han ikke bedrøvet. Han efterlod sig en hævner mod sine fjender og en, der skal vise sine venner venlighed. Den, der gør for meget af sin søn, skal vende sin sorg, og hans indvolde skal forfærdes ved hvert skrig. En hest, der ikke er knust, bliver egenrådig, og et barn, der er overladt til sig selv, vil være bevidst. Frakæld dit barn, så skal det gøre dig bange. Leg med ham, så vil han bringe dig til tunghed. Læg ikke med ham, for at du ikke skal have sorg med ham, og at du ikke til sidst skal skære tænder. Giv ham ingen frihed i hans ungdom, og blink ikke til hans dårskaber. Bøj hans nakke ned, mens han er ung, og slå ham på siderne, mens han er et barn, for at han ikke skal blive stedig og være ulydig mod dig, og således bringe sorg i dit hjerte. Ret din søn og hold ham til at arbejde, for at hans utugtige adfærd ikke skal være der til anstød. Sørg 30, 1-13. Ær din far og din mor, så dine dage må blive lange i det land, som Herren din Gud giver dig. 2. Mosebog 20:12. Min søn, foragt ikke Herrens tugt. Vær ikke træt af hans irettesættelse. Tiden Herren elsker, retter han, som en far den søn, i hvem han har behag. Ordsprogene 3:11-12. Salomons ordsprog. En klog søn gør en far glad, men en tåbelig søn er sin mors tunghed. Ordsprogene 10-1. Hør din far, som avlede dig, og foragt ikke din mor, når hun er gammel. Ordsprogene 23-22. Børn, adlyd jeres forældre i Herren, for dette er ret. Ær din far og din mor, som er det første bud med løfte, ja, det må gå dig godt, og du må leve længe på jorden. Efeserne 6:1-3. Ær din far af hele dit hjerte, og glem ikke din mors sorger. Husk, at du er født af dem, og hvorledes kan du gengælde dem, hvad de har gjort mod dig? Sørg 7:27-28. Jeres far, o børn, og gør derefter, så I kan være i sikkerhed. For Herren har givet faderen ære over børnene og stadfæstet moderens magt over sønderne. Den, der ærer sin far, gør soning for sine synder, og den, der ærer sin mor, er som en, der samler skatte. Den, der ærer sin far, skal glæde sig over sine egne børn, og når han beder, skal han blive hørt. Den, der ærer sin far, skal have et langt liv, og den, der er lydig mod Herren, skal være en trøst for sin mor. Den, der frygter Herren, vil ære sin far og tjene sine forældre som sine herre. Ær din far og din mor både i ord og gerning, så en velsignelse kan komme over dig fra dem.
Ti faderens velsignelse opretter børnehusene, men moderens forbandelse udrydder grundvolde. Rolig dig ikke over din fars vanære. Ti din faders vanære er der ingen ære. For en mands herlighed kommer fra hans faders ære, og en mor i vanære er en skændsel for børnene. Min søn, hjælp din far i hans alder, og bedre du ham ikke, så længe han lever. Og hvis hans forstand svigter, så hav tålmodighed med ham, og foragt ham ikke, når du er i din fulde styrke. Ti din faders befrielse skal ikke glemmes, og i stedet for synder skal det tilføjes til at opbygge dig. På din nødsdag skal det ihukommes, også dine synder skal smelte bort. Som isen i det smukke varme vejr. Den, der forlader sin far, er som en spotter, og den, som gør sin mors vrede, er forbandet af Gud. Sørg 3, 1-16. At disciplinere vores børn, vil de græde nu, men de vil nyde det i fremtiden. Hvis vi ikke vil disciplinere vores børn, vil de nyde det nu, men de vil græde i fremtiden. Børn er vores lands fremtid. Men hvis de bliver gamle uden disciplin, hvad bliver fremtiden for vores land? Alle en voksens dårlige vaner er dem, der ikke bliver korrigeret eller disciplineret. Da han kun var et barn. Vi skal opdrage børn, der frygter, elsker og adlyder Gud. Jeg tog et stykke levende ler, og forsigtigt dannede det dag for dag. Jeg kom igen, da årene var gået. Det var en mand, jeg så på. Han havde stadig det tidlige indtryk, og jeg kunne aldrig ændre ham.